Her er en til alle jer, der kan lide bold og øl og patter. Saml jeres crew og drik jer ned. Smid alt jeres tøj og vis dem, der ikke fatter. Der skal være alternativer til det lort, som Nephew laver. Derfor tropper et bål op og giver jer fodboldfest og pop. Når de danske drenge går på banen i Sydafrika, så gør de det med en helt klar plan. Og så selvom vi måske har hørt det før, skal vi vinde VM. Vi tager guldet med hjem. Vi skal vinde VM. Vi tager guldet med hjem. Hvorfor ser Ronaldo altid ud, som om han skal lave bøller? Drenge, læg den diva ned, imens vi andre henter øller. Og det er jo almindeligt kendt, at alt godt kommer til dem, der venter. Så 6 år senere sætter vi vores lid til Akker, Jon Dahl og Bent. Når de danske drenge går på banen i Sydafrika, så gør de det med en helt klar plan. Og så selvom vi måske har hørt det før, skal vi vinde VM. Vi tager guldet med hjem. Vi skal vinde VM. Vi tager guldet med hjem. Når holdet skal stille, så ligger der fokus på dem, der spiller flot og sikker. Så derfor fatter vi ikke, hvorfor vi ikke har været i Olsens kigger. Vi går på banen ud fra den tese, hvis der græs, så må der spilles. Og når ingen kigger midt i kampen side, skal der pilles. Så sørg for, at de slidende kvinde har de største møder. Imens vil drengene under den rød-hvide fane trylle med deres fødder. Stilen er lagt, nu handler det kun om bryst og bold og bajer. Vi gør, hvad vi kan, vi bakker fuldt op.